Kan du prøve at forklare, hvad der foregår her? Ja. Jamen, vi skal have taget et photoshoot, så vi kan blive præsenteret ordentligt i tingene. Så det skulle lægge mig. Hvem har været den lækkerste indtil videre? Jeg synes faktisk, Kreef, han gjorde det meget godt med Ries. Han er altid garant for en god pose, så han skal have ros også. Ries, Jonas, han siger, at du står en rigtig god photoshoot. Hvad tænker du? Jeg kan godt forestille mig, at han skulle gå ind. Venstre rundt og fremad, han er nok ind til sidst. Ja, kør bare. Jeg vil faktisk have kæft nogle lange bomber, det her. Var det svært? Nej, jeg har prøvet det på lang efterhånden, men den sagde sgu ikke lige skabe, som den altid prøver. Steven, han er ikke lige noget skabt, men det var godt bedre med udvalgsel der. Ja, det tænker mig.